Nej, i dag vil jeg ikke snakke om politik. Nu vil jeg være træt af det. Det jeg kom til at tænke på, det var egentlig, hvorfor mange mennesker ikke får ting gjort. Og min vinkel er at blive iværksætter. Men du kan sådan set hælde det ud over næsten hvad som helst. Se, det at blive iværksætter, det er jo noget, som et eller andet sted kræver, at man tænker anderledes. For det første er iværksættere, de er jo i mindretal i Danmark. Det giver sig selv, det er det i hvilken som helst land. Så det at gøre noget, som ikke særlig mange andre gør, hvad der jo godt kan virke skræmmende på nogen. Derudover så handler det jo om, at man skal ud og tage nogle chancer. Man kender ikke rigtig morgendagen, man er ikke så sikker på sin løn osv. osv. for en periode. Så basalt set handler det om at blive iværksætter om at bryde med nogle mønstre og nogle vaner, og hvordan man plejer at gøre i vores samfund og så videre, så videre. Og jeg har mødt selv hardcore forretningsfolk, altså med MBA og alt muligt andet, der har alle kvalifikationerne til at gå ud og få succes som iværksætter, men simpelthen har en barriere. Altså det er lidt ligesom om, de står op på toppen af 10 meter ved dem. De ved sgu godt et eller andet sted. Hopper man ud deroppe frem og slår sig nok ikke ihjel. Det kan godt være, at man slår sig en smule, men hvad er det ikke? Men alligevel kræver det en eller anden form for et skridt ud i uvidsheden, tror jeg, det er et eller andet sted. Og det er folk bange for. Så det, der så ofte sker, det er, at når jeg ser snakke med folk, der gerne vil være iværksætter, så fortæller man, jamen jeg vil så gerne være iværksætter, men jeg kan ikke, det kan ikke lade sig gøre. Så siger man, hvad mener du med, at det ikke kan lade sig gøre? Selvfølgelig kan det lade sig gøre. Nej, fordi jeg lavede en forretningsplan og gik i banken, og banken ville ikke låne mig penge. Okay, jamen, hvad gik den forretningsplan ud på? Og ofte så har folk stillet et ret stort scenarie op. Altså, det er noget med, at der skal ansættes så og så mange mennesker, der skal lejes de lokaler, købes de skrivebord, der skal sådan og sådan og sådan, og de skal have 2 millioner kroner fra banken. Jeg kan godt afsløre med det samme, at 2 millioner kroner får man ikke bare lige i banken i de her dage, medmindre man har sikkerhed for dem, eller et eller andet, har en god track record osv. Jeg tror ikke engang, jeg kunne gå ned og hente 2 millioner kroner i banken, selvom jeg har tjent bankerne mange penge. Så det der sker af min påstand, det er, at folk inderst inde faktisk godt er klar over, at de vil få det afslag. Og de simpelthen er bange for at fejle, de er bange for at tage skridtet ud, og skærmer sig selv simpelthen ved at gøre opgaven umulig, så de kan stå og sige bagefter, jeg ville faktisk godt have været iværksætter, men det kan ikke lade sig gøre. Prøv at se her, banken sagde nej, de vil ikke låne mig pengene, lorte samfund, lorte banker, lorte alting, nu bliver jeg desværre nødt til at være lønmodtager. Og så kan man gå og hygge sig med og sige, nå ja, jeg prøvede da i det mindste. Og det er jo cool nok, altså, det er jo cool nok, hvis man har det godt med det. Jeg tror bare, at rigtig mange ikke har det godt med det. Jeg tror, rigtig mange ærger sig over de her ting. Se, at blive iværksætter, det er rigtigt, det er farfuldt, men det er lidt morsomt. Som en af mine venner, han sad nede i banken en dag og skulle låne penge til noget hus, og når iværksætter, så sidder bankdamen dernede og siger, jamen, jeg kan ikke låne dig penge, det er for usikkert. Så siger han så, hvad mener du med det usikkert? Jamen, siger du iværksætter, det er jo farligt. Så siger, okay, det forstår jeg ikke, fordi mine andre venner, der fik lov til at låne penge til et tilsvarende hus, De har en arbejdsgiver. Det vil sige, hvis der er en mand, der finder ud af, at han ikke vil have dem mere, jamen, så er de fyret, og så har de ingen penge overhovedet. Se, jeg som iværksætter, jeg har 200, der betaler mig penge. Jeg har 200 kunder. Og det vil sige, at jeg er meget mindre følsom over, hvis der er 10 af mine kunder, der stopper. Jamen, så har jeg stadig 190 kunder tilbage, og så må jeg ud og finde 10 nye, men jeg har jo lidt tid til det. Så det er jo egentlig en lidt pussy måde at se på det. Sådan skal du faktisk også se på det som iværksætter. Jamen, det at være iværksætter er faktisk ikke nødvendigvis absolut mere usikkert i den verden, vi går ind i dag. Altså, nu må jeg se, nu ryger efterlønnen. Det næste, der ryger, det er folkepensionen, når der ikke bliver råd til den osv. Hvis du tror, der er folkepensionen, når du bliver ældre, så kan du godt glemme det, for der er ikke 5 øre til dig. Du kan godt regne med, at vi vokser op i en tilværelse, hvor at det kan godt være, der er en masse velmenende politikere, der gerne vil give dig velfærd og efterløn og pensioner og gratis læge. Men problemet er bare, at det bliver der ikke råd til i fremtiden. Med al sandsynlighed. Det kan godt være, der gør, men jeg ville i hvert fald ikke tage chance, hvis jeg var dig. Så det at tro, at man kan gå rundt og tro på, at man som lønmodtager kan have et arbejde og leve lykkeligt til sin dages ende, det er noget, der hedder fortiden til. Det at være iværksætter, det er at kunne spille på langt flere violiner,
det at have, at arbejde med at have mange flere muligheder for at overleve. Når det går dårligt en periode, så kan man drosle ned. Når det går godt en periode, så man giver den en skalle. Man sparer forhåbentlig nogle værdier op i sin virksomhed, og ryger der en kunde eller to, så har man fundet forhåbentlig 170 eller 200 igen. Så det er faktisk ikke så farligt, som at være iværksætter, som mange går og siger. Så hvis du selv har prøvet at starte et projekt, det kan være som iværksætter eller noget andet, hvor du har slået et meget stort brød op fra starten af, og bare sidder og kigger på det, så nej, det kunne ikke lade sig gøre, fordi... Så prøv at kigge ind i dig selv, fordi det er højst sandsynligt, fordi du selv stiller barrieren op. Du er bange for at tage beslutningen selv, fordi du er bange for at skuffe dig selv, for ikke at have noget ved at gøre det. Og derfor så er du skånet dig selv for at tage en beslutning om, du ikke tør, ved simpelthen at stille nogle præmisser op for det, du gerne vil, som er komplet umuligt. Jeg gider ikke at være maratonløber, hvis jeg ikke kan blive verdens bedste, og se, mine ben er ikke lange nok. Jamen, så skulle du måske tage en dyb ender og sige, nå, det kan da godt være, at jeg ikke bliver verdensmester, men derfor kan jeg jo godt have det sjovt med at løbe maratonløb. Eller det kan også godt være, at jeg ikke bliver den nye Bill Gates, for jeg gider ikke arbejde 24 timer i døgnet. Nej, men man kan sagtens få en fed iværksætterforretning ved at være en selvstændig uden ansatte. Jeg kender flere, der lever ordentligt godt af at arbejde for sig selv langt bedre, end hvis de havde selv nogle af de bedste jobs. Og de arbejder sgu ikke mere end 37 timer om ugen alligevel. Så se lidt nuanceret på tingene, og så kig ind i dig selv, når du stiller store barriere om. Er det simpelthen fordi, du ikke tør? Og hvis du ikke tør, så prøv at angribe frygten. Gå ind og se, hvad er det, der gør, du ikke tør? Prøv at dele det op i små bidder, i stedet for at se det som et hele og sige, hvad er det for nogle steps, der skal til på den her rejse for at nå det, jeg gerne vil? Og hvilke steps er det egentlig, jeg er bange for? Og det kan være, du ender op med at sige, det er det her step, jeg er bange for. Og det kan være, det er helt validt. Det kan være, at du siger, jamen det giver sig selv, at jeg ikke skal være iværksætter, eller maratonløber, eller jordomrejsende, eller folkeskolelærer, eller hvad fanden det er, du gerne vil. Det kan være, at det er helt rimeligt. Og så er det jo cool nok, så er du afklaret med det. Det kan jo også bare være, at du har en psykologisk brist, eller et brist, det lyder så voldsomt, men en barriere et eller andet sted, som ikke er rationel. Noget, som du forestiller dig, noget, som måske ikke er i virkeligheden, et spøgelse, janteloven, der ikke eksisterer, eller hvad pokker ved jeg. Og så er det jo forbandet ærgerligt at sidde på et eller andet tidspunkt i sit liv og sige, hvorfor fanden blev jeg ikke folkeskole? Hvorfor blev jeg ikke iværksætter? Tårnspringer, hoppet ud som bøse, eller hvad fanden det er, du egentlig gerne vil. Så kig ind i dig selv, bræk det ned i små bidder, tag hver bid for sig, gnas på hver eneste bid, så opdager du lige pludselig, at ting ikke er så farlige, og så tag dig for helvede en chance. Du skal dø alligevel, min ven. Og chancen for, at du lever videre med vinger på, er i min optik relativt lille. Den chance vil jeg i hvert fald ikke tage. Go for it! Gå ud for fanden! Du har det her liv! Brug det! Hyg dig! Ha' det godt! God weekend!